og velkommen til min blog. Jeg var i Sverige i går, hvor jeg fandt en gyserboks, hvor der var 12 film i for kun 160 svenske kroner. Så det var jeg rimelig excited over. Så jeg kan lige vise jer dem. Der er ret mange, der er jo 12 så, men The Grave Dancers, den så jeg i dag. Den er sådan, ja, fin nok altså. Og så den her, Live Feed. Jeg ved det ikke. Jeg ser dem hen ad vejen, så. Og den her. Den her. Meget flot forside. Ja. Rottweiler. Virkelig dårlig film. Rigtig, rigtig dårlig film, men den røver skraldespanden lige nu. Fordi den er virkelig dårlig, så ud med den. Den her. Det er en svensk titel. På engelsk hedder den Dungeon Girl, eller sådan noget. Backwoods. Hatchet. Der skulle vist være lidt god, men jeg ved det ikke. Den her. 8 Legs. Noget med edderkopper. Kunne ikke smage op. Og ja, nej, der var også nogle her. The Baby's Room. Unrest. Meget hyggeligt alt sammen. Og jeg købte også den her. Lad den rette komme an. God svensk vampyrfilm. Top kvalitet. Ikke sådan bang som i amerikanske film, men den er faktisk rigtig god. Jeps. Der kan min computer. Nå, men hygge jer. Vi ses senere.